Hvad så alle sammen, og velkommen til endnu en episode af Lukas Lejesolu. Den seneste episode, som jeg lagde ud, ja, lige nu der er det i går, og som jeg optog i går, den var ganske stabil, og det gav mig faktisk lidt mere lyst til at lave den, fordi at jeg ikke skulle bruge så meget tid på at redigere den, altså fordi at vi kun spillede én kamp. Plus jeg synes videoen blev fin, visningerne blev fine, så jeg tænker, at vi prøver det samme i dag. Og så bliver det jo altså, hvis vi kører med det her, så bliver det formentlig 2 episoder om ugen, hvilket jo selvfølgelig ikke betyder, at serien slutter hurtigere, det betyder bare, at der kommer flere episoder, hvilket selvfølgelig også er fint. Og hvis I ikke har set videoen seneste episode, så skynd jer at gøre det, inden jeg siger, hvordan det gik, fordi det gik nemlig sådan, at vi fik 4 opgraderinger, og der var mange af jer, der skrev i kommentarfeltet, at jeg skulle opgradere enten Kyle Korver eller Bol Bol, fordi det er de eneste i min startopstilling, som ikke er Galaxy Opel, men jeg har faktisk valgt at gå en anden vej og opgradere bænken, og der er en gammel kending, som nu joiner holdet. Og den gamle kending, der joiner holdet, det er selvfølgelig Damian Lillard. Jeg bruger alle 4 opgraderinger på at opgradere Gerald Green til Pink Diamond Damian Lillard, og jeg tror, at det umiddelbart er det rigtige kort. Han har 2 Pink Diamond kort, jeg vil selvfølgelig bare gerne have det bedste. Men jeg har så valgt at gå med det her, fordi at så har vi lidt mere fra bænken. Jeg er ganske tilfreds med Bonga, vi så i den seneste episode, hvor vild han var, da han kom ind. Og så Damian Lillard, der altså kan tage lidt over for Luka Doncic, som vi så blev rimelig hurtigt træt. Plus, jeg har et eller andet for både Kyle Korver og Bol Bol, så jeg synes, at de fortjener lidt endnu. Så det næste, der skal opgraderes, det er nok Anthony Simons, det er Rafe LaFrenz og det er Sue Key. Og så ved jeg ikke, om serien ender med, at jeg opgraderer de 3 her. Jeg har ikke rigtig tænkt på at opgradere dem endnu, fordi jeg bruger dem jo egentlig ikke. Men det er altså opgraderingen til i dag. Jeg har ikke valgt at opgradere Luka Doncic endnu. Det gør vi til næste episode, der opgraderer vi ham fuldt ud, så vi altså har det bedste Luka Doncic-kort resten af serien. Så lad os gå ind og finde den kamp, som vi skal spille i dag. Og her ser det altså ud til, at vi har fundet dagens modstander. Hvordan ser det ud? Det er selvfølgelig et fuldt Galaxy Opel-hold. Hakeem Olajuwon, Bill Russell, Chris Middleton, J.R. Smith og Damian Lillard, og hans rating var 97-98-98, så hvordan vi lige er kommet til at møde ham, vi kan se på bænken, har han også fuld Galaxy Opel-spiller, Paul Pierce, Haywood, Kemba Walker, LaRusso, Vince Carter. Okay, jeg ser ikke rigtig nogen måde, at vi skulle have en chance for at slå ham her, medmindre han selvfølgelig er, undskyld mig, medmindre han selvfølgelig ikke er særlig god til spillet, men vi må gøre, hvad vi kan, altså, ja, jeg ved sgu ikke, det er altid svært at skulle slå sådan nogle hold her, der er så meget bedre, men vi må se, hvad det kan blive til. Om ikke desto mindre, så jo flere kampe vi taber, jo længere bliver serien jo, og det er jo ikke nødvendigvis en dårlig ting. Vi kan se fra starten af her, hvis han vinder tip-off, det gør han højst sandsynligt. Om han pauser, det gør han faktisk ikke. Spændende. Jo, det gør han så alligevel. Han går ind og laver defensive settings, hvilket han lever. Okay. Det giver os 3 opgraderinger. Det er jeg ligeglad med. Det giver os simpelthen 3 opgraderinger. Nej, det gør det ikke. Vi har ikke scoret nu, så selvfølgelig giver det ikke opgraderinger. Nå, så må vi ind og finde nye modstandere. Og her ser det ud til, at næste modstander dukker op. Hvad har vi her? Vi har en Diamond, Michael Ray Richardson, Nate Archibald, James Worthy, Dirk Nowitzki og PJ Washington. Okay, så 3 Galaxy Opel-spillere ligesom mig. Og så en Diamond og en Pink Diamond, hvor vi har en Ruby og en Amethyst. Så det skulle være fair nok det her, han har også, han har ingen gode spillere på bænken, medmindre at de ligger helt nede på reserverne, det ved jeg ikke om de gør. Men umiddelbart, så kunne Dirk Nowitzki og Michael Ray Richardson godt blive lidt trætte for ham her, og der har vi altså Cam Reddish over for blandt andet Michael Richardson og Olajuwon over for Nowitzki. Så lad os se, spændende matchup, også fordi at hans dårlige spillere, nej, det passer ikke. Kyle Korver spiller min small forward. Det kunne være, at jeg skulle ændre det. Sådan at Cam Reddish får lov til at dække James Worthy op, og Korver dækker Michael Ray Richardson op. Yes, det gør vi. Flot lagt i Hakeem. Cam Reddish med dunket i transition. Let's go. Luka. Luka blokker den. Hvor er det vanvittigt. Bol Bol afsted til Hakeem. Og 2 point mere. Hurtig 6-2 føring efter blot 1 minut. Kan vi få stil her? Nej. Ja.
2 point mere fra Olajuwon, som har lavet 6 hurtige. Ikke dårligt. Karkova i hjørnet, den skal være der. Det er den også. 3 point, Karkova. Let's go. Luka til kurven. 360 næsten. Måske. I don't know. Jeg har altså ramt alle mine skud. Hvilket selvfølgelig er pænt, men i forhold til, at jeg ikke er foran med mere, så er det måske ikke så godt. Luka Doncic er sted her igen. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Karkova. Den rammer han hver gang. Det gør han. Doncic 2-2-2. Statline. Luka i hjørnet. Han hopper på screen finten. Let's go. Cam Reddish i hjørnet. Rammer ikke. Oj, Kai Korver op med sin rebound. Let's go. Og det er rigtig flot spillet, Cam Reddish ind til Bol Bol, som laver sin første point. 5 sekunder tilbage. Godt forsvarsspil, Kai Korver. Og hvad sker der? Har han tænkt sig at quit allerede? Så skal vi i hvert fald spille en kamp mere, hvis han har det. Men ellers så fører vi altså med 5 point efter første quarter. Ikke nogen af spillerne, der har lavet sådan vildt mange point. Det er en meget, meget tæt, meget spændende kamp. Så det kan godt være, at vi bare skal håbe på sejren, tror jeg. Easy bucket fra Luka fra starten af anden quarter. Ej, hvad sker der? Cam Reddish. Godt forsvar. Cam Reddish. Han kan altså godt lide at spille med, det må jeg sige. Luka i hjørnet. 3 point mere. 10 point allerede fra Luka. Jeg tog fejl, da jeg sagde, at der ikke var nogen, der havde lavet særlig mange point. Luka, han har altså lavet 10. Bol Bol. Også med 2 point. Ja, han bruger nogle pauser. Det kan godt ligne, at han er lidt irriteret, men det var også meget tæt lige før, og nu fører jeg altså lige pludselig med 10. Så han skal til at lukke ned forsvarsmæssigt. Der har jeg ham altså fuldstændig, synes jeg. Så, Dame's Domination, Damian Lillard er tilbage. Og starter ud med en assist til Bol Bol and one. Det er ikke tit, det sker i 2K, synes jeg, men her får vi altså både de 2 point og fejlen, og han er ved at blive lidt træt, Bol Bol. Det kunne godt være, at han skulle ud med Suki. Altså spændende, hvad Lillard han kan tilbyde fra bænken. Step back. Jeg vil gerne, men han spiller altså over for James Worthy. Det er måske ikke helt godt. I hvert fald køre noget pick and roll spil måske. Nej, fordi det er hans... Nå, det er Michael Ray Richardson. Okay, skal vi prøve? Suki, hvad har du på ham? Du har i hvert fald her Suki 2 point. Dejligt at komme ind. Denne gang oplæg fra Bonga. Luka step back. Kan gøre det. Tæt på. Hvor er så den offensive rebound igen? Og så prøver vi med Suki. Og Lillard. Skal han lave sin første træer? Ja tak. Dame's Domination er tilbage. 3 point, Damian Lillard. Vi får en med 18 nu. Vi ødelægger ham fuldstændig her i anden quarter. Det er ret vanvittigt der. Anthony Simons scorede ikke i sidste kamp. Det gør han heller ikke her. Men long range. Full wide. Og Bonga bliver altså ved med at hive de der rebounds. Bonga er fuldstændig vanvittig. Hvad laver han derinde? Han scorer ingen point, men han hiver sprøjt med nogle rebounds. Og her er han tæt på at få den stjålet. Simons tredje gang er lykkens gang. Måske en anden dag. Og Anthony Simons skal måske opgraderes. Kunne det godt ligne. God fejl ellers. Bonga. Det er fint. Novitski må gøre det fra linjen. Det gør han så. Men altså hele bænken inde lige nu. Og hvis de kan lave bare en lille smule produktion på den ene eller den anden måde, så ser det altså godt ud. Simons til kurven, og han dunker. Han kunne altså godt lave point. Det blev bare et dunk i stedet for en træer. Lillard, 2 point mere. 5 point fra ham. Er det slut nu? Jeg kunne godt forestille mig det. Boom. Rage quit, sejr og rage quit. Det giver 3 upgrades. Og jeg har lyst til at gå ind i en kamp mere, fordi
at den her video, den bliver ikke lang nok. Ja, okay. Vi har jo aftalt, at når der er race quit og sådan noget, så spiller vi en kamp mere. Så det gør jeg altså lige. Men hvilken fantastisk kamp. Hold nu ferie. Vi spiller lige en kamp mere. 400 MT for at komme i gang. Lige nu står vi til at få en Pink Diamond Baron Davis. Så kom, lad os gøre det. Det har været fantastisk indtil videre med det hold her. Sidste modstander i den her episode har også fuld Pink, eller fuld Galaxy Opel hold. Russell Westbrook, Julius Erving, James Worthy, Kristaps Porzingis og Anthony Davis. Og den frontcourt der med Porzingis og Anthony Davis, den tror jeg godt nok, jeg får svært ved at holde. Og på bænken har han altså Lillard, Galaxy Opel, Glenn Rice, Galaxy Opel, Zion, Galaxy Opel, Bol Bol, Galaxy Opel og Will Chamberlain, Galaxy Opel. Så hvordan det hold der ikke kan være 99 rated over det hele, det forstår jeg ikke. Men hvis den her kamp bare ender med at blive blow-by, så kan det godt være, at vi bare skipper til slutningen af den. Yes, venner, det blev altså et blow-by efter de første 5 angreb, fandt jeg ud af. Det kan jeg ikke dække op. Simpelthen. Altså, Bol Bol kunne intet gøre mod Anthony Davis i posten, og han greenede hver gang, så det gider jeg faktisk ikke at spille min tid på. I stedet, så kan vi lige se, at vi altså får Baron Davis, går 4-3 efter selvfølgelig at have quittet et par kampe. Der er nogle af gangene, med, hvor jeg havde et lidt dårligere hold, der blev jeg nødt til at quitte, når jeg var med et fuldt Galaxy Opel hold. Der er ikke så meget andet at gøre. Men det bliver altså til 3 upgrades i den her episode. Kunne også have gjort det til 6, men jeg tænkte, det var lidt snyd. Så vi nøjes med 3, og ja, det var så det. Der vender endnu en gang. Tusind tak, fordi jeg så med. Selvfølgelig lidt ærgerlig slutning på videoen, men sådan er det endnu en gang. Vi kan jo ikke, vi kan ikke altid møde hold, der er hold og spillere, der er dårligere end os. Han var sindssygt god ham til sidst her, og når jeg allerede havde siddet op til en halv time, så gad jeg ikke at spille en halv time mere på at sidde og bare få tæv. Så det blev altså til 3 opgraderinger, venner. Jeres tur ned i kommentarfeltet til at skrive, hvem I synes, jeg skal opgradere. Så skynd jer ind og gør det. Selvfølgelig husk at like videoen, hvis I stadig nyder den og følger med i serien. Husk at subscribe til kanalen, hvis I er nye, og ellers så ses vi altså bare i næste video.